Dag. YouTube. Vi spiller... Jeg skal til at hue noget. Ja. Du er det fint. Okay. Jeg har en ho, og den er sej. Jeg prutter dig i hovedet. Kunne vi ikke med der? Sniff min. Nej, jeg er gået væk. Som I kunne se sidste gang, der har vi ikke fået bygget det der. Eller vi har fået bygget det her rundt om. Det er fordi jeg er lidt nøb, jeg dør næsten hele tiden. Ja, så måtte jeg jo bare gøre alting, fordi den var så doven. Ja. Doven dyret. Har jeg 24? Hop. Jeg bruger forresten også lige vores knogle på, hvad hedder det? Vores navle. Og laver den om til benmil. Og så får jeg guleroden til at vokse. Det er den her. Er det ikke den, jeg står ovenpå? Jo, det er guleroden, jo. Så lader vi den bare lige være. Mobspawner, som vi har et meget stort problem med. La. Jeg faldt ned i lavaen. Hjælp. Haha. Du skal ikke dræbe mig sådan. Jeg har grønt armor. Ja, jeg har stjålet din hat. Fordi jeg selv døde. What the fuck? I skulle bare vide. Og i næste episode, eller om 2 episoder eller sådan noget, så får vi sikkert en ven med. Ja, så han kommer det er på sikkert for doven til. Jeg planter sgu fandme også lige nogle frø. Ja. Der er 3, der vokser. Ja. Sebastian. Det er ham. Jeg står og hakker træ, der vokser. Yay! Hakke. Du ved godt, det tager længere tid, når du står og hopper. Shit. Lad være med at øde. Hvorfor går jeg altid hen? Lad være med at ødelægge min drømme. Sker der? Ødelægger min drømme. Svin. Jeg skal have noget mad. Kom nu med 3. Ja, 3. Seriøst, er der vokset til? Nå, okay. Jeg ser jo, den her går stærkt. Nej. Ja, nu gør den fandme ikke klar. Hvis jeg kunne slå, så havde jeg skulle godt finde på at slå det lige der. Nej! Fjerner lige din stolpe. Min stolpe. Jeg smadrer dig. Nå, hvad fanden laver du, svin? Så spawner de lige så snart vi har gjort den klar. For helvede! Hvis det er godt, hvis man der er en glitch i Minecraft, så at man kan, hvis man hopper og klikker alt, så flyver man i luften. Kig på markaden. Se, og så hopper jeg bare hele tiden uden at røre tastaturet. Yay! Okay, Lukas, kig på mig. Lukas! Nu flyver jeg. For helvede, lortetræ.
For helvede, Kane. Så ødelægger du min drømme igen. Ja, jeg går lige hoppe. Det er bare hyggeligt. Skal jeg smadre dig? Hyggeligt at smadre din drøm. What the... What? What the fuck? Ikke kom ud. Vi går bare sådan altså, der. fandme, at man lighter. Har vi ikke noget flint eller sådan noget? Så op, de spawner. Nej.